Ja, jeg vil nu vise, hvordan man finder skæringen mellem to lineære funktioner. Den ene her, linje B, den hedder y lige med 10x plus 90. Den anden linje G her, den hedder 11x plus 95. Den ene måde at gøre det på, det er at få Fourier-metoden. Det er at gå ned og vælge skæringen mellem to objekter. Så vælger vi to objekter her. Den hedder så 15,240. Først også bare 15 her. Godt. Du har 240 her. Det passer. Du vil også beregne det. Det gør du ved at skrive to linjer over for hinanden. Det er her. Så får du x'en på den ene side og tallet på den anden side. Og det giver så x er lige med 15. Så tager du de 15x tæller ind i et anden lineær funktion. Og det kan være den her 10x plus 90. Så 15 ind. Det giver 115. 150. 90. 240. Så vores skæringspunkt kommer også til 15,240. Og det passer også med det, så og det man kan bruge der til, det er hvis du simpelthen skal ud af taxa, at hvis du skal køre under 15 km, så kan du betale til med taxa G. Men skal du køre over 15 km, så kan du betale til med taxa G. Forskriften for en lineær funktion er y lige med ax plus 1. Stigningstallet, også kendt som a, fortæller noget om linjens hældning, også kaldt hældningskoefficienten. Tallet b er det stykke på y-aksen, som skæres, også kaldt skæringspunktet af y-aksen. Når en lineær ligning opstilles, er det bogstaverne b og a, som man skal bestemme. Som vi kan se her, har jeg sat stigningstallet til 2 og skæringspunktet til 1. Det er jo bare en tilfældig ligning, som vi kan se på tegningen af den lineære funktion, der bliver fulgt forskriften ax plus 1. Når man har med lineære linjer at gøre, bruger man a og b og x og y. A er hældningstallet, og b er skæringspunktet på y-aksen. Y-aksen er den, der går lodret op, og x-aksen er den, der går vandret. Nu kommer historien om Morten og Kasper. Morten og Kasper sætter sig ind i taxaen. Den koster 5 kroner i startgebyr. Derfor starter vi op på y-aksen i 90. For hver kilometer de kører, koster det 10 kroner. Altså når vi går 1 ud, går vi 10 kroner op. Og det gør vi hver gang. Så det vil sige, når vi kommer 2 takker hen, kører vi altså 10 kroner yderligere op, altså til 110. Vi skal bevise den her formel. x1 og y1 og x2 og y2, det ligger på linjen. Vi kender forskriften på den lineære graf, eller for den lineære graf, der ved, at de to punkter de ligger på grafen. Derfor kan jeg så skrive forskriften på de to punkter, som er den her ligning og den her ligning. Vi trækker de to ligninger fra hinanden ved at sige, eller ved at skrive den op sådan her, og vi husker parentesen, da der kommer noget med en minusparentes. Her der vi så ophævet minusparentesen. Vi kan se, at plus b og minus b, de går ud med hinanden, så dem sletter vi bare. Så har vi så den her ligning, og vi kan se, at de to, eller der er a, den går igen i den her ligning. Derfor kan man sætte a uden for en parentes, så den kommer til at se sådan her ud øverst. Og så vil jeg gerne have den til at ligne den her ligning jo, altså den første formel. Så derfor dividerer vi den med x2 minus x1 på begge sider, og så får vi den her formel.